Den er sidst som projekt i år. Kan du lige forklare lidt? Ja, det er nogle piger hos os, der har arbejdet med aquaponics-systemet. Så de har lavet et bed, og så har de noget vand og pumpe. Og så har så fået de nogle mikrobits og til at få det til at køre ultrabits, altså hvor det kommer til at køre, så det bliver dyrket, som det skal. Så der er også fugtighedsmåler dernede. Og så er der en pumpe, der pumper noget vand op, og så kan du dyrke dine planter. Fiskene, som I har ved siden af, det kommer så til at være her nedunder, og så fodrer man dem, og de skider, og så kommer det op som næring til planterne, som så renser vandet til fiskene. Ja. Super.